eller om... Var det start, eller var det nedtælling? Det ved jeg faktisk ikke. Var det nedtælling, din bavian? Det var ikke for godt. Sådan, Havu. Hvad siger du? Jeg er ham! Vi har to hop! Det er bare, at jeg hører, at det er så vildt og varmt.
hvorfor blev fugl lige pludselig så moderne? Smagert, mand. Totalt smagert. Totalt flækkeren. Vi nakker. Vi nakker.